Velkommen til for Satan TV. Her er endnu et afsnit med mig, Ugalinda, direkte fra Paris. Ja, men så lyder programmet. Vi har sendt vores rapporter Susanne Fogdal ud og interviewe den mest snobbede pige i hele verden. Og herefter skal vi se vores nye udgave af brevkassen. Men nu videre til Susanne Fogdal. Ja, Ugalinda, jeg sidder her med Bonifa Sharifa Jackson. Say Bonifa Latifa Sharifa Jackson. Okay. Ja, ligesom hun sagde. Og hun har lige nu vundet prisen som verdens mest snobbede person. Og nu vil vi høre, hvad hun synes om det. Hvad synes du om det? Love it. Det er simpelthen noget, du elsker, eller? Mhm. Men hvad? Ja. Bonifa, vi skal virkelig videre med det her. Du får jo trods alt 30.000 for at medvirke i det her. Nå, heldig, hva'? Ja. Jeg har godt tænkt mig at vide, hvordan kan det være, at du er så snobbet? Nej. Jeg er da ikke snobbet. Ja. Men du har jo lige netop vundet prisen som verdens mest snobbede person. Var det ikke prisen for det mest smukkeste pige? Nej. Nå. I don't know why, but I love it. Sorry. Yeah. Er der noget, du vil sige til de mange, som stemte på dig? Som verdens mest snobbede person? Nej. Har du en kæreste? Ja. Det har du? Ja. Asha, han ringede lige her forleden, ikke? Og så sagde han bare, at Asha har lige købt det der sko, ikke? Og det var bare så fedt, ikke? Og jeg sagde bare, oh my god, det skal du ikke bare købe. Det skal bare ikke være, nej, det skal have Reebok, ikke? Fordi jeg elsker mest Reebok, you know? Men så sagde han, jamen altså, jeg kan bedre lige sådan Adidas, ikke? Og så sagde jeg, at være Reebok er meget bedre, ikke? Og så købte jeg det der titel her forleden, ikke? Og det var bare så smukt. Ja, jamen mange tak for rapporten, Susanne Fogdal. Ja, vi vender tilbage efter pausen. Goddag, mit navn er Alexander Nielsen. Hele mit liv har jeg døjet med høj panden lige siden fødslen af. Mange i Danmark lider af denne sygdom. De kalder den høj pandeskilderose. Indtil nu troede jeg, der intet kunne gøres. Men så prøvede jeg Armani parfume. Så blev det hele meget bedre. Tak, Armani parfume. Ja, måske skal jeg prøve den der nye creme der, ikke? Fordi jeg har det nærmere fuck up pink pan, ikke? Hvorfor tror du, jeg render på med det her? Altså, ikke ved. Ja, nå. Men velkommen tilbage fra reklamerne. Ja, men vi skal prøve vores nye udgave i brevkassen. Hvor Kirsten vil prøve at besvare spørgsmålene. Goddag. Mit navn er Kirsten. Og jeg er ny her på For Satan TV. Mit job det er at besvare nogle af jeres spørgsmål, som I går og grubler med derude i det store land. Alle jeres spørgsmål er ganske anonyme, det vil sige, at der er ikke nogen, der finder ud af, hvem I er. Eller hvad jeres eventuelle hemmeligheder kunne være for noget. Første spørgsmål kommer fra Alexander Nielsen, som bor i Rødovre. Han er 14 år gammel og bor på Studievej 22. Han skriver, jeg er 14 år og en sund og rask dreng. Ja, det skal man jo være i nutidens Danmark jo. Og jeg har fået nogle meget, meget små knopper på mit pikhoved. Jeg har aldrig haft det før, og det klør. Altså, jeg kan lige så godt sige med det samme, det der med at skrive skældsord og sådan noget. Det må I gerne bevare jer lidt med, ikke også? Jeg har brugt vaseline og glicreme til at onanere, og jeg tror mest, det er det. Desuden har jeg også været i seng med en pige for første gang for et par dage siden. Ved I, hvad det er? Jeg vil gerne høre alt, hvad I ved om det. Om det går væk af sig selv, eller hvad det gør. Nu skal du høre, Alexander. Jeg ved ikke, hvad det kunne være for noget,
Men du har nok ret i, at det nok er klikringen, som det gør det. Det er jeg ret sikker på, det også er. Men det du kan gøre, det er at søge eller ringe til din læge og spørge ham til røs om, hvad du kunne gøre. Og eventuelt få noget creme, der kunne hjælpe imod det eller sådan noget. Vi går videre til næste spørgsmål. Hej brevkasse, den er for øvrigt fra Sofie Nielsen. Sjovt, de lige er i samme efternavn. Hej brevkasse, jeg ser jer samtidig og ser lidt porno. Nogle af pigerne onanerer for eksempel med en dildo og får orgasmer. Ja, det er jo meget naturligt. Lige bagefter er der nogen, der virkelig sprøjter en stor stråle. Nogen en lille stråle, og nogen ikke noget. Jeg går ud fra det fra deres vagina, du mener. Hvorfor gør de det? Hvad er det? Spørger hun om. Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke svare på. Men det du kan gøre, det er, at du kan ringe til din læge og spørge, hvad han mener, det kunne være. Nå, næste spørgsmål. Hej, min kære hov. Hej, min kæreste. Jeg skulle i seng for første gang for nogle dage siden. Jeg er stadig jomfru, og jeg gjorde simpelthen så ondt på mig. Altså nu vil jeg mene, hvis man var i seng sammen, så man nok ikke rigtig jomfru mere, vel? Men jeg går ud fra, at du nok ikke nåede helt igennem fuldført det, fordi det gjorde for ondt. Hvad skal jeg gøre? Han er 23, og jeg er 16, og jeg vil gerne give ham sex. Hvis det bare ikke var, fordi det gjorde så pokkers ondt. Ja, det du kan gøre, det er at ringe til din læge og bede om hjælp. Fordi jeg ved simpelthen ikke, hvad man skulle gøre ved det. Men det gør jo som regel ondt første gang, har jeg hørt. Jeg ved ikke selv, jeg har ikke seksuelle erfaringer overhovedet. Men ja. Mange tak for jeres spørgsmål. Og I sender bare flux nogle viger ind til mig, som jeg glædeligt svarer på, anonymt og det hele. Så, og I sender til adressen, der står hernede i bunden. Så, mange tak. Tilbage til studiet. Jamen, jeg vil gerne sige mange tak for i dag, Danmark. Og mange tak til vores reporter, Susanne Folkdal, og vores gæst, Bonifa. Og selvfølgelig vores nye brevkassedame, Kirsten. Men ja, vi ses i morgen, Danmark. Samtidig, samme sted. What it do, baby boy? Yeah, little mama, you looking good. I see you on the plate with a player from the hood. Come holler at me, you got it like that. Big Snoop Dogg with the lead pussycat. I show you how it go down. Yeah, I wanna throw that. Me and you one on one, treat it like a showdown. You look. Velkommen til en. Nu skal jeg prøve den der nye creme der, ikke? Og fordi jeg har ligesom det her motherfucker big pan, ikke? Altså, hvorfor tror jeg, at jeg rammer det her halstræk eller noget for at dække den til, ikke? Altså, hvor ellers. Ja. Nå, hov. Jamen, hej og velkommen tilbage fra reklamerne. Vi går videre til... Nå, hej. Ja, nå, hov. Susanne Åsesen. Goddag. Mit navn er Mette Birgitsen. Goddag. Mit navn er Alexander Nielsen.